Hey, det er Sirk her, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu en spændende vlog. Jamens, jeg sidder her lige søndag morgen, tror jeg det hedder, søndag, klokken er i hvert fald 10 minutter i 3, søndag morgen her. Lige sidder og optager en lille vlog til jer, fordi vi har simpelthen rundet 2500 subs, for at være helt ærlig. Så har vi nået, hvad er det efterhånden, vi er nået de der 2533 subs lige nu. Og det er mega, mega awesome. Tusind tak for det. Det er fuldstændig helt vanvittigt, så meget, altså så stærkt det er gået. Det er ekstremt. Det er fuldstændig ekstremt, så er det sagt. Men I selvfølgelig komme med nogle kommentarer, og det skal I få svar på. Så kan jeg allerede nu give en lille teaser til, at jeg i aften streamer kl. 19.30. Og der streamer jeg nok inde fra min nye lille server, jeg har joinet. Jeg er joinet Aliens Anunnaki Genesis server, eller hans modded ark server, hvor jeg har planer om at lave noget modded ark indenfor. Så det skal nok blive rigtig, rigtig fedt. Lad os komme tilbage til de kommentarer. I har skrevet Mads Jacobsen, du har skrevet og spurgt efter, hvor gammel jeg er, om jeg spiller Minecraft. Jeg er 25 år. Og du er ikke den eneste, der har spurgt. Det er Black Gamer også. Der er også 25 år stadigvæk. Og der er sådan flere, der sådan har spurgt efter min alder. Det er rigtig, rigtig fint, at de spørger efter, hvor gammel jeg er. Men jeg er 25 år. Jeg er født 18. april 1991. For at være helt præcis. Så, og nej, jeg spiller ikke Minecraft, Mads. Desværre med ingen. Det kan godt være, at jeg kommer til det på den tidspunkt. Det vil jeg aldrig afvise. Jeg vil aldrig nogensinde afvise, at jeg ikke kommer til at spille spil, men lige pt. Siger Minecraft mig ikke rigtig noget som sådan. Jeg kan godt se, at der er en masse views i det. Det er super, super fedt for dem, der er til Minecraft og sådan noget. Så synes jeg, at det er fedt. Men det er ikke det, jeg sådan lige går op i forhold til det, kan man sige. Black Gamer spurgte også efter, om jeg har en kæreste. Nej, det har jeg ikke. Black Gamer, jeg er single. Jeg har været det i et stykke tid, faktisk. Men sådan er det med en. Så kom han med et spørgsmål om, hvornår jeg lavede min kanal. Og jeg sidder faktisk her og kan se. Hvor delen lavede jeg min kanal? Det er så lige det. Jeg kan gå så langt tilbage faktisk og se. Jeg tvivler faktisk på det. En eller flere. Jeg tvivler faktisk på det, men jeg har ikke haft en aktiv kanal i. Jamen, hvornår lavede jeg min første video? Jeg vil prøve at se her. Video her. Det er lidt sjovt, jeg kan lige sidde og tjekke min liste her imens, og det er sådan lidt. Altså, jeg lagde min første video op for tre måneder siden, ikke? Så det går vanvittigt stærkt. I er jo fuldstændig ekstreme til det, så. Men Black Gamer, du spurgte også efter, om jeg spiller Minecraft. Og nej, det gør jeg desværre ikke med egentlig. Så Mads, så får du samme svar. Om jeg kan finde et dyr, som hedder Kino i Ark. Det må vi jo finde ud af. Der må du jo komme med det som et forslag til en af mine dinos til mig. Eller andre dyr. Nu kommer der her om et par dage, så kommer der nogle mega nye fede Ark Dinos. Ark har jo valgt at udskyde den her update her, der skulle faktisk have været her i den her uge. Nu bliver så udskudt til næste uge, så der kommer den der. Det bliver mega, mega nice. Så try the game. Jeg har ikke en kæreste med en, desværre. Vil gerne. Har ikke tid. Jeg har ikke rigtig fundet den rigtige. Der er sådan flere ting. Så. Max Winkler, han har valgt at spørge efter, hvad mit yndlingsspil er. Og det var faktisk et rigtig, rigtig godt spørgsmål.
Fordi tilbage i, hvad var det, i nullerne, spil i Medal of Honor. Der er nok ikke ret mange af jer, der ved, hvad det er. Men det var first person shoot, ligesom Call of Duty, hvor det var, det handlede om 2. verdenskrig. Sådan. Det var nok mit... Før var det nok mit favoritspil. Men jeg må sige, at Ark har taget det plads med major steps. Altså virkelig, altså det er helt ekstremt. Så jo. Hvordan mit computer setup ser ud? Jo, jamen altså min webcam her, hvor det står. Der står det på en 32 tommer skærm eller sådan noget, tror jeg. Så har jeg en 27 tommer skærm herovre. Altså jeg tager gerne et billede, lige jeg kan poste på Instagram, hvis I følger mig derinde. Hvis I ikke gør det, så står der altså link nede i description dernede til det. Så skal jeg nok lige poste link af mit nyeste setup, hvordan det ser ud. Så har jeg en Blue Yeti mikrofon, jeg bruger. Jeg har Logitech G105 tastatur. Så har jeg en mega mega nice lang SteelSeries musemod. Så har jeg en Rockhat MMO mus, jeg spiller med. Med vægte og sådan nogle ting, hvor man lige kan sidde og pille ved det bag. Hvordan man gerne vil have det indstillet. Så jo. Og ja, min computer, der kan man se det hele info omkring min computer ind under min stream. Står ind på twitch.tv/cirkthegamer. Står også et link under description, hvis I ikke følger mig derinde, når I skal se mig senere i aften. Så... Men vigtigst af alt, Max, og det synes jeg faktisk, det var noget af det fedeste. Udover at du skrev, at du elsker min aktie, så er det, at du spørger efter, om jeg elsker det, jeg laver. Ja, det gør jeg. Jeg synes, det er pisse fedt at sidde og underholde jer. Når jeg kan sidde og se, at I løber nogle få timer om morgenen, der når at det er udkommet kl. 6, jamen, så har I en helt masse nye kommentarer, navn til Dinos, alt det her. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Og det er jeg super, super glad for. Så bliv ved med det. Og endelig smadre den der like-knap. Det skal bare smadres. Yes. Elsa VMC. God for, det er noget Minecraft. Det er altså mig, når jeg skriver MC bagefter. Jeg har et eller flere kæledyr. Nej, ikke rigtigt. Jeg har Molly, og sådan jeg passer en gang imellem. Så... og hvis ikke I ved, hvad Molly er, så kan I også se hende inde under Instagram. Det er sådan en lille rohård gravhund, som godt kan lide at tage et par sko en gang imellem og sådan noget. Så hun er de der snart 6 måneder gammel eller sådan noget. Super, super sød. Asbjørn Holmstrup, du har spurgt efter, hvad jeg arbejder som udover YT. Jamen, til daglig så sidder jeg som, hvad kan man sige, jeg er ikke projektleder. Jeg er sådan ish, kan man sige, på et stort byggeprojekt i Aarhus, faktisk. Jeg bor i Aalborg til daglig, men kører til Aarhus hver dag. Har ligesom lidt administrativ rolle i det, kan man sige. Så det er det, jeg laver. Jeg er uddannet elektriker. Så... Rasmus Lyne har skrevet, at alle faktisk stopper til mig, fordi jeg laver mega gode videoer af det. Så det kan vi stå pris på, Rasmus. Tusind tak for det, man. Og Lukas Toft Sandhold, du har valgt at spørge efter, om jeg spiller Pokemon Go. Ja, altså jeg har da en... se efter, om jeg kan finde den her på min iPhone. Her. Amen. Og jeg... Lad os prøve at se. Om jeg kan love dig. Load. Load. Så er en krig. Så er en iPhone her. Men det har jeg. Men jeg spiller det ikke ret meget for at være... den loader. For at være helt ærlig, så spiller jeg det ikke ret meget. Jeg synes lidt, dealen er gået af det, og jeg synes også lidt, det fede er, kan man sige, afsluttet. Så tak, fordi du elsker min aktie, Lukas. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Og så Sofus. Du har valgt om at spørge noget mega, mega mærkeligt. Nej, jeg er ikke... Nej. Jeg er til piger, men jeg ved ikke, hvad der håber på, men det er sgu ikke for mig, men nej. Men du synes, jeg er god til ark, så det kan jeg forstå pris på, men tak for det.
Og så er der et par stykker, der spurgte efter, om de kom ind på min server. Det er altså en lukket YouTube-server, boys. Jeg har lavet en fanserver, og jeg har faktisk lige fået den i gang igen i dag. Den har haft noget nedetid og sådan noget grundet mods og sådan noget. Men så wipe den, så var der endnu flere, der kunne join. Så der er kommet en ind på The Sender. Det bliver super, super, super fedt. Det er en RP-server, for det skal være løgn. Særlig jeg, der har spillet... Hvad er det nu, hedder? Hvad er det nu, der hedder? Det der spil der. Nå, det kan også være ligegyldigt. Og sådan noget rollespil. Så, og det er super, super fedt, og det glæder jeg mig til at se, hvordan I modtager det. Så mit link står også nede i beskrivelsen. Der står en hel masse i den der beskrivelse der. I skal bare læse det, ikke også? Jeg ved godt, der er mig af høvelser igennem, men bare læs det, det står der nede. Hvad jeg bruger til redigering? Der bruger jeg noget, der hedder Sony Movie Studio Platinum. Super, super fedt redigeringsprogram. Kan kun anbefales, når det virker. Jeg har ikke rigtig kunne finde noget andet, jeg sådan lige synes, der var bedre i hvert fald. Spiller du League of Legends? Nej, men Jens Madsen, det gør jeg sgu ikke. Desværre siger mig ikke rigtig noget. Så jeg håber, du hellere vil se Ark i stedet for i hvert fald. Fordi det er det, jeg sådan set rigtig spiller. Så spiller jeg også lidt CSGO en gang imellem. Og så er jeg også nye dommer, hvad jeg sådan lige kan finde på, ikke? Så... hvorfor jeg er YouTuber? Det skriver noblavnmc.dk. Og det var faktisk et godt spørgsmål. Jeg blev YouTuber, fordi jeg synes, det kunne være fedt at se, hvad folk de synes omkring det, jeg havde indgangsvinkel til Ark og sådan noget. Jeg synes bare, det kunne være sjovt at se, hvordan det kom til at gå og sådan noget. At det så blev en kæmpe succes, det på så kort tid, synes jeg, er fuldstændig helt urealistisk. Fuldstændig vanvittigt, det skal I kæmpe, kæmpe tak for. Så tusind, tusind tak for det. Hvilken bil er min drømme af alle? Altså drømmebilen af alle, Tobias Mortensen. Det var faktisk et godt spørgsmål. Der vil jeg nok sige en Lamborghini Aventador Super Veloce Roadster. Ja, mega lang navn, ikke? Altså, men jo, det var nok det bedste bud, faktisk. Ikke så dansk bilafgiftsvenligt, det er sådan en anden side af sagen. Men ja, jeg skal lige have lidt at drikke, og så jeg siger skål her i Fanta her. Klokken 3 nu. Så, jo. Men ja, du har valgt at spørge efter, hvordan jeg fandt på Cirque the Gamer. Altså, The Gamer, det er noget, Turtle og Floater faktisk har fundet på. Tak for det, Turtle. Men Cirque kommer ud fra mit rigtige navn. Mit rigtige navn er jo Chris med CH. Altså CHRIS. Hvis I tager det, og så... Hvis I tager... Jeg kan lige skrive det her for jer. Nu sådan lige sådan... Jeg skriver det ikke i videoen, men jeg skriver det sådan ish på skærmen, kan man sige. Med CHRIS, ikke? Og man så vender bogstaverne. Så står der Cirque. Så det var sådan måden, jeg fandt på det, faktisk. Ikke så meget sådan relation til det. Jeg kan faktisk godt bare lide, at det er også derfor, at man kan sige Alien, så jeg bare kalder mig for Chris. Det er fint, ja. Så... Svig gør også, jo. Så, men hvorfor jeg startede på YouTube, og hvornår jeg startede på YouTube, det har jeg sådan set svaret på. Om jeg godt kan begynde at spille Minecraft. Der er godt nok mange af jer, der gerne vil mig til at spille Minecraft, mand. Altså, men er det noget, I vil se? Så må I gerne skrive det ned i kommentaren dernede. Skriv ned i kommentaren, om det er noget, I gerne vil se. Eller om I hellere vil se noget mere modded ark inden for Aliens server. Ja. Noget Scorched Earth. Noget PvP, noget raiding, noget... hvad har vi ellers? Jo. Kommer en helt ny, fed sæson af The Island Map, som jeg kommer til at spille sammen med Konkine. Svig, Vagn og Folks og alle de der dejlige drenge der. Vi er super, super, super fedt, og jeg glæder mig mega, mega meget til at komme i gang. Søvn er sat op. Jeg er så småt begyndt at bygge derinde. I ved godt, jeg kunne godt lige have bygget bare lige lidt.
lavet lidt specielt, men skal nok forklare i den allerførste ARK-video. Det skal I ikke have her. Men I skal glæde jer mega, mega meget til at se det, fordi det bliver mega, mega fedt. Så meget kan jeg love jer. Så... Men Patrick Andersen? Nej, jeg spiller ikke Minecraft med en. Desværre. Om jeg har en kæreste? Nope. Nope, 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 nope. Desværre. Vil jeg også rigtig gerne. Så, men sådan er det jo med en. Hvornår har jeg startet kanalen? Det gjorde jeg for cirka 3 måneder siden. Måske 3,5, ikke? Så det, I har været fuldstændig helt vanvittige. Og det kan jeg kun takke jer for, jo. Så jo. Mr. ABC Danmark skrev, hvad jeg hedder. Og det har et par stykker, der har svaret på. Og ja, jeg hedder Chris. Mr. ABC Danmark. Jeg skal lave en setup video. Det skal jeg nok lave. Altså VCMC. Eller andet. Sorry mate, jeg ikke kan udtale dit navn. Det klager mig, ikke? Om jeg kan navngive et dyr. Kokke, fordi det hedder min hund. Jeg skal prøve på det, man. Jeg skal prøve på det. Og jeg bor i lejlighed eller hus. Lige nu bor jeg i lejlighed. Det her, det er ikke en lejlighed, det her. Det er faktisk et hus, jeg sidder i lige nu. Men jeg flytter ind i mit eget lille rækkehus her. Faktisk allerede næste weekend. Og derfor, der kommer ikke så meget ark ud næste uge. Det er også derfor, det er lidt mere info end ja. Men der kommer lidt stream i stedet for. Så meget kan jeg fortælle jer. Så fordi selvfølgelig skal vi se efter, hvad vi kan få bakset sammen. Ikke? Altså alt det her. Så det bliver fedt. Så der kommer til at være en del i forhold til det her flytning og alt det her. Så, men så er du spurgt efter, hvor gammel jeg er. Jeg er stadigvæk 25. Hvilken by jeg bor i? Jeg bor i Aalborg. Født i Aalborg, opvokset i Aalborg, bor i Aalborg. Yes. Og jeg har været arbejdet med, som ud over YouTube. Jamen, der er jeg elektriker. Eller, ja, jeg er lidt mere elektriker, nede på en byggeplads i Aarhus. Så, og så spørger du efter, om jeg kan lave en serie med ARK Survival of the Fittest. Det kunne jeg faktisk godt, men jeg streamer det hovedsageligt. Så hvis du rigtig gerne vil se det, så synes jeg, du skal ind på min stream, og så kigge de seneste par videoer, der har jeg faktisk lavet lidt Survival of the Fittest. Så jeg spiller det en gang imellem, og jeg lige sådan føler for det, men det er ikke sådan noget, jeg sådan lige synes, det er. Så. Om jeg kan lave en video med Pokémon Go, hvis jeg spiller det. Jeg spiller det en gang imellem, men det er altså ikke ret meget, jeg spiller det. Jeg tror, jeg er level 8, tror jeg. Det er lidt pinligt at sidde her, men sådan er det. Jeg spiller ikke ret meget Pokémon Go, for at være helt ærlig. Så det svarer mig. Jones skriver, om når Farming Simulator 17 kommer ud, om jeg så laver en serie. Det har jeg ikke planer om, men desværre. Det siger mig ikke lige noget. Det kan godt være, at det kommer til at fange mig. Det skal ikke afvise på nogen måde. Jeg afviste faktisk ARK første gang, at jeg så det. Fordi det var altså, det var the first person shooter games. Og nej. Vi skal nu, hvorfor jeg kan få lov til at skyde folk. Ja, ikke alt det der dino-tæmning, der er det fis der. Og nu der sidder jeg har 1500 timers ARK, ikke, bag mig. Så det er fedt. Så om jeg laver mere ARK med Kong Keen-spiller også efter. Der er noget undervejs, drenge og piger. Kim Keen, Svig, Demandiel og alle de andre. I laver så meget ballade med dem, og det kommer stille og roligt. Det bliver så fedt. Det bliver konge. Så, og nej, jeg har ingen kæreste, Jones. Desværre med en. Magnus Brut, 132. Du har spurgt efter, hvordan jeg maler min ARK-dyr. Det er faktisk et godt spørgsmål. Det gør jeg med en pensel. Og så laver jeg noget maling, og så går jeg ellers bare i gang. Putter malingen over på slottet, jeg har med min malerpensel. Og så tager jeg bare penslen, og så siger det så. Så får jeg mulighed for at kan stå og male på dyret, det er faktisk mega fedt. Så, ja. Og Gleo Gaming, du har spurgt efter, hvad jeg hedder. Jeg hedder Chris. Rigtigt. Så ja. Master Blaster har spurgt efter, om jeg har spillet noget andet ARK. Jeg har også skrevet det til dig, at det husale del, der kommer på den her, er min, på den her kanal, det er ARK. Godt finde på at lægge en CSGO-video op, eller prøve et spil, og Cyrus New Dawn, og alt det her. Men det er altså husale ARK, som er the content, kan man sige. Så...
Om uni 30, du har spurgt efter, om det er muligt at join min server. Ikke YouTube-serveren, kan du ikke få lov til at join med, desværre. Men fanserveren står i pin i descriptionen. Du spurgte efter, om jeg må join min CSGO-video. Det bliver lidt svært, når jeg har optaget den med en, men jeg forstår godt, hvad du mener. I forhold til CSGO, jamen jeg joiner jo bare nogle random server engang, når man laver nogle frags og sådan noget, så ellers så smadrer jeg prox og alle de andre noobs. Så jeg har også planer om, at jeg skal se efter, om jeg kan få lov til at smadre Kamkine eller anden dag. Det skal nok blive sjovt. Jeg tror nok nærmere, det er mig, der får Theo til en anden side, så jeg kan sige. Hvis der er ABC Danmark, har så spurgt igen, og i hvor lang tid jeg spiller Ark, og det har jeg også lige svaret på, det er 1500 timer med en. Spørger os efter, hvor gammel jeg er, og er 25 år. Og han så også den, der skrev den første kommentar, påstår han. Det er jeg super, super, super glad for. I har fundet på nogle mega, mega fede spørgsmål til mig. Og hvis I rigtig gerne vil se mig spille Minecraft, så fyr op for det nede under kommentarerne. Jeg vil aldrig være afvist over for at spille spil, men Minecraft har jeg ikke overvejet som sådan. Så, men jeg håber, I bryder jer om den her 2500 subs special, fordi det er kun takket være jer. Jeg må hellere lige flytte hånden. Og det er kun takket være jer, at det her, det kan lade sig gøre. Jeg er på alle måder så taknemmelig for, at det her, det kan lade sig gøre. Det skal I vide. Jeg nyder at lave art-videoer, jeg nyder at lave indhold, jeg nyder og svare på jeres kommentarer, skriv med på Snapchat, hører jeres spørgsmål på mine streams og sådan noget. Der er ikke noget, jeg ikke nyder fejre af indhold. Jeg synes, det er så fedt. Så derfor får jeg mere og mere lyst til at komme med noget mere indhold, og det er også derfor, jeg gerne vil love jer, at lige så snart jeg flytter, så bliver der mere ark. Der kommer meget mere ark. Også meget mere, der er kommet ud. Jeg ved godt, der har været meget, meget lidt ARK-indhold, der er kommet ud. Og det er også derfor, jeg vil råde dig til, allerede nu, når du ser den her video, gå ind, udover at du skal smadre like-knappen på den her video, så husk naturligvis, hvis ikke du har trykket subscribe til min kanal herinde, der er sådan en lille ringklokke, du kan trykke på, så du kan se, hvornår du får en notifikation i forhold til, hvornår der er kommet nyt indhold på min kanal. Jeg skal nok sørge for at få det gjort regelmæssigt, kan man sige. Jeg skal nok forsøge at få det lagt mere i schema i forhold til, hvornår og hvordan og hvorledes der kommer ark ud. Jeg skal nok få forsøgt at få gjort. Jeg skal bare lige over det her flytning her. Det kommer til at tage lidt tid, men næste weekend, så burde det meste af det gerne være på plads, og vi kan få os nogle nye rammer. Så bliver det mega, mega fedt. Jeg tror, det var det. Og igen, tusind tak, fordi du så med. Og så håber jeg, at vi ses i aften klokken 19.30. Det er godt nok bare arm, men 19.30, der sidder jeg livestreamer. Og det bliver mega, mega fed ark. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen. Det bliver konge, og det bliver hyggeligt. Så, og så husk at være mega, mega awesome. Vær jer selv. Og så have en mega, mega fed dag også. Hej, mates.